Hygge og hejsa, og velkommen til vores sådan første rigtige video. Den jeg uploadede i går var bare mere som en slags demo-video, som jeg valgte at gøre offentlig i går, selvom den var linket inde i min gruppe og sådan noget der. Men nu er min sniper kommet, og det jeg lige vakler lidt imellem nu, det er om hun så skal hedde Sabrine, eller om hun skal hedde Falkesine. Men jeg synes nu mere Sabrine, det lyder mere sådan lidt mere feminin i det. Så derfor kalder jeg hende Sabrine, i og med at der var en inde på det emne, som jeg havde inde på min Facebook-side, som sagde, at den kunne hedde Falken. Der var en, der sagde, at den kunne bare hedde Supra. Og så var der en også, der sagde, at den går her Appelsin. Og så havde jeg først tænkt på Falkesine, men så var det lidt på, jamen, Sabrine. Det synes jeg også, det lyder rimelig godt, for det er jo en blanding lidt af noget Superovn og Appelsine. Så Sabrine, så vi skal lige have pakket Sabrine ud. Eller Sabrine. Sådan der. Jeg kan huske en gang, hvor jeg var god til at åbne sådan en kasse her med en kuglepind. Nå skal du se her. Ja, der skal så lige siges, hvis du ikke har ligesom har lagt mærke til det, så er den købt ind hos morfars. Og jeg har lige en lille bekendtgørelse. Fordi at nu kan jeg rigtig leve den løgn længere, synes jeg selv. De to andre biler, Footy og Flaxe, det var nogen, jeg havde fået af morfars.dk, fordi de godt kan lide mine videoer, og de synes, jeg laver nogle brugbare videoer. Så at, jeg ved så ikke, hvor mange der så troede på den historie, jeg fortalte om i den video. Men selve begrundelsen, det var jo så også, at de også kunne være lidt bange for, at jeg kunne blive farvet inde på dens RC-side, jeg sådan set er på. Og nu har jeg det altid sådan, uanset om jeg får eller køber ting, så mener jeg nøjagtigt det samme om de ting, som jeg sådan set snakker om, fordi mener jeg, at produktet er dårligt, jamen så gør jeg også det, uanset om jeg har fået det, eller om jeg har købt det. Så nu er sandheden i hvert fald kommet frem, og så er det op til dig selv, om du kan tage det, eller om du ikke kan tage det. Men den her, den har jeg købt, fordi der står pris på selve det hele her, så den er skam ærligt købt, det er den sgu. Yep. Og så skal vi se, så er der noget. En lille fed katalog. Den skal der helt sikkert hver uge ved mig, når jeg sidder på WC og sidder og bladrer igennem. For jeg elsker at læse, når jeg sidder på WC og dem. Det er næsten ligegyldigt, hvad der så er, jeg skal læse. Så kan jeg bare sidde og bladre igennem. Og der er sgu masser af læsestof, det her i hvert fald. Så det er da rimelig fint nok. Så er der selvfølgelig noget det her. Det har jeg også tænkt på, at det skal også kunne bruges til et eller andet RC-halløj. Nå, så er der lige en bog mere. De synes jo meget, at jeg skulle være tung. Cool nok, så kan jeg hænge lidt ved computeren. Vigtig information. For at bruge det, så kan du medføre skader. Yep. Så er der mere af det her. Så er der lidt en omformer stik her. Ja. Og så er det mine to drifthjul, som jeg også har købt med. Det er CR-M5 Drift. De ser også totalt glatte ud, så dem skal jeg også have på senere. Og så kommer vi her til en lille baby her. Se, sådan her ser Sabrine ud. Så skal vi da lige have åbnet hende en gang. Hvordan åbner man sådan en kasse der? Se, der er et eller andet ting. Sådan der. Så skal vi lige have... Det var sgu da skidesmart, det der. Det var sgu da smart.
op, det kunne da næsten ikke være nemmere, mand. Gide alt, hvad laver du der? Og hun er der. Yes. Skal vi lige... Så er det sgu da godt, at jeg har en tang, eller prop der, eller prop der, eller prop der ned i værktøjskassen igen. Det gjorde sgu nok. Så bruger vi sgu bare en saks. Den har både klippet stoltråd hele den her gennem tidens løb, så... Det må da nok give strid noget her. Sådan er du kommet. Jeg burde nok have været en smule mere forberedt, men så havde det jo så nok heller ikke været nær så underholdende det her. Sådan der. Så skal vi lige bruge lukken af. Så var der ikke mere nærmere. Så flot ser hun altså bare ud. Så er jeg godt nok lige spændt på at se, om motoren den ligner nøjagtigt den, som det gør på billedet inde på siden. Fordi ellers så skal jeg lige have ændret, hvilken motor der er i de data, jeg skal have gjort, når jeg skal oprette enheden. Jo, det er sgu godt nok. Okay, så tager lige den der sætter løs. Så skal jeg jo bare have sat den i igen. Lad os sætte på. Sådan der, så tager jeg sgu den sidder på. Og det er de plugstikken, det er skide godt. Og jo, det er den der tynde der, ja. Så må jeg gode fra, det er også den, de har inde på deres, hjemmeside. Så det må vi jo næsten gå ud fra, men ellers så ser den der rimelig flot ud. Prøv lige at tage en smule tæller på. Åh, sådan der. Så det skal nok blive spændende at lige komme ud og køre med hende. Ikke fordi der er så meget stempelgang, men nu er det så også en on-road bil. Men en dejlig fin stor karos, mand. Det er da rimelig lækker der, mand. Sobrine, åh, hvor har hun nogle sexet, ikke? Så skal vi lige få hullerne til at passe der. Der. Skal vi lige have de her på igen. Så den skal jeg helt sikkert ud og lige have lavet en lille prøvetur med. Hvor jeg lige prøvekører hende. Og det bliver så bare med, hvordan bilen er, så hvordan bilen er standard her. Og så lige når jeg så lige har set, hvor meget power hun har, så lidt af hvert, så kommer der også lige en drift video. Hvor jeg forgæves forsøger at drifte. Fordi det kunne da sikkert nok være ret underholdende at se. Hvorfor er du ikke i? Det var da fantastisk, som du bare skal drille lige nu. Ind i hullet med dig. Ah, satan. Ja, det sagde hun faktisk også i går. Nå, men så kommer du bare i hullet overfor, så må du se resten der. Så kom der ind i det hul. Det er da utroligt. Nå, var det ikke det hul? Var det ikke det forkerte hul, var det? Nå. Men altså, i hvert fald, således ser Sobrine ud. Og jeg går vel også ud fra, at man sådan mere eller mindre også kan købe andre forskellige karosser, man kan køle på selv ved den her. Men nu ser den ud til, som om, at det er en... At den er lige et par millimeter bred af hver side, så jeg vil tro, at det her det er vel en 190 brevel. Og så er der så noget... Hey, der er også en smule værktøj her, også cool nok. Så er der noget til noget støddæmper afstand halløj her. Så er der et andet stort tandhjul, jeg kan bruge til et andet her. Og så er der også klistermærker med. Okay. Vi prøver lige at sprætte op den gang. Ja. Altså, det er jo så en masse små dimser her. Ja, de ligner næsten fænghætter, man gjorde på de rigtige gamle geværer. Det er næsten i middelalderen, hvor de... Altså, puff. Og så sådan en tandhjul. Jeg ved ikke, om det er det, mange folk kalder spørgegear. Jeg har ikke så meget forstand på i de forskellige ting, de synes, det hedder, men jeg kan se dem udefra, hvor de skal sætte henne. Og det er vel egentlig også det vigtigste.
Så er der nogle... Jeg ved ikke lige, hvad det her det er for noget, men... Der siger ud, der er i hvert fald to af dem. Og så er der sådan noget, man kan sætte på selve støtdæmperne. Det går jeg vist ud fra, det ser ud som om, yes. Og så er der... En eller anden T-nøgle her, hvor der både er noget... Hvor der både er de der... Til møtrikker og dem. Og det er egentlig også meget smart nok, at jeg har en ekstra, for jeg har kun en eneste topnøgle, jeg kan bruge, altså en 7mm. Og det kunne også sagtens være, at det er en 7mm, der også sidder i byen også. Og så er der så de der Umbraco, der havde jeg også så, da jeg var hjemme juleaften, nej, da min lillebror han var ude lørdagen før juleaften, der havde jeg også fået et lille Umbraco-sæt, og det var faktisk rimelig lækkert. Fordi der kunne jeg godt have brugt en 1,5mm. Og så er der en bomme. Eller sådan en her, hvor der står noget. Siger man engang, kan den køre med to batterier? Det mente jeg ikke, at jeg kunne se. Men i mit tilfælde, så er et batteri sgu rigeligt. Men det forklarer vi lidt om den der... den der ting med blæseren der på. Ja, den har vi så også i forbindelse med selve batteriet og motoren. Ja. Ja, er det ikke ESC eller hvad den hedder i hvert fald? Det er i hvert fald lavet blæseren på. Og hvad har vi så med? Så skal vi se, hvad vi mere har. Så åbne vogn. Ja. Så har vi lige et ark med klistermærker til at forlade, hvis det skulle gå i smager. Den er en lille smule krøllet, men det går nok, fordi de fleste af dem, de sidder jo sådan set på bilen i forvejen, så det er jo sådan set cool nok. Det kan man altid bruge, hvis man får en anden bil, så kan man prøve at se dem. Sådan der, så skulle de gerne kunne se det. Og så er der en manual til, hvordan man bruger controlleren, og den ser da godt nok lidt for vindvægten. Der er den klap, men okay. Jeg har da også en sådan sender med lige så mange knapper på, så jeg ikke aner, hvad fanden jeg skal bruge til. Så det skal da helt nok blive spændende. Det kan jo godt være, at jeg skal prøve at kigge den igennem. Og den bruger så 4 barbrier. Og hvad har vi så her? Sniper RTR. Ja, nogle gange synes jeg godt, de godt kunne revurdere Ready to Race. Fordi om jeg skal have købt et batteri til bilen, eller om jeg skal have købt batteri til controlleren, så er det jo stadigvæk ikke noget ready to race. Så er det stadigvæk bilen, man køber med. Hvis den derimod kom med for eksempel batteri og batteri i controlleren, så vil det være ready to race. Og det har jeg mange gange tænkt på, fordi batterier koster jo ikke alverden, når det er indgangsbatterier. Altså seriøst, så det har jeg nogle gange lidt tænkt på, altså det der ready to race. Nogle gange skal man selv købe batteri til bilen og controlleren for, at det er ready to race. Så det synes jeg nogle gange, de godt lige skulle revurdere lidt, fordi hvad det lige betyder, ready to race, det er den jo ikke, hvis man selv skal ud og købe ekstra til. En ready to race, det er en startpark, hvor der eventuelt kunne være en lille stikkontakt, der er med, så er det jo ready to race. Det skulle da samme, hvis teleselskaberne, de sagde, jamen her har du en startpark, ja, og så skal du købe taltid. Og det eneste, du får, det synes jeg bare er nummer og SIM-kort, ikke? Nøjagtigt det samme er det her. Hey, så er det så en stor... Ej, hvad? Hold da op. Det er en bog også om, hvordan man samler lort, hvis jeg en dag finder ud af, at jeg gerne vil splitte den af. Så det skal sgu da nok blive ret sjovt, det her. Så... Hey, så er det jo lige den her, vi lige skal kigge på. Senderen. Den tager også ligge rimelig godt i hånden. Ja. Så har den der elektroniske tomgang. Det der med, at hvis jeg skruer for meget op, så kører den, og hvis jeg skruer for lidt ned, så tager den og bakker. Så det er altså elektrisk tomgang. ST-trim. Ja. Nej, det er sgu styrehalvøjen, og så er det TH-trim, ja. Jeg er ligeglad med, om det er en benzinmotor eller om det er en elmotor. Hvis den står for højt, så kører den selv, og hvis den står for lavt, går den slå. Ja, på en elektrisk bil går den så baglæns, altså ergo tomgang. Det er lidt nemmere at huske.
Det kan godt være, det hedder en anden. Okay, så er det on og off alt det der halløj. Det er sgu faktisk ganske cool. Den ser faktisk ret sej ud med en klap på alt det der. Yep. Det er de der fire batterier. Så det er ganske cool nok. Så jeg har vist faktisk ikke rigtig ret meget andet for mig, end lige at finde ud af, at jeg så lige skal ud og lige have kørt en smule nu. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med. Og håber, du har været rigeligt underholdt af at se den her udpakning. Og lige meget tegn at fortælle lidt. Så på gensyn i næste video. Hej!